Hej igen, og jeg fortsætter min historie. Så fra de personlige planeter vender jeg mig til sociale. Og her har vi to meget betydningsfulde planeter i menneskelivet, Saturn og Jupiter. Saturn fungerer altid som en begrænser og en strandlærer af livet, men Jupiter spiller tværtimod rollen som en klog mentor. Så Saturn deltager i dannelse af den indre kerne af en person, og Jupiter bestemmer menneskets position i samfundet. I overensstemmelse hermed, så vidt Saturn og Jupiter er udviklet i en person, er en persons ånd og sind så stærk, så vedkommende bliver respekteret af sin omgangskreds, og lige så let kommer vedkommendes ønsker til opfyldelse.